velkommen til en video. I dag skal vi åbne en pakke kalender igen. Og lad os lige finde denne her. Så lad os lige åbne. Jeg aner overhovedet ikke, hvad det er. Det er noget sjovt. Et nyt cover. Se. Det er meget sejt. Skriv en like, hvis I synes, at det var god. Og vi ses bare i næste video. Hej hej.